Jeg har fået til opgave, at jeg skal prøve at forsøge at bestemme de resterende sider af længden i en trekant ABC, som har ligningsstykket AB lige med 7, AC lige med 5 og vinkel A til at være 30. Jeg skal altså i første omgang prøve at konstruere den trekant, vi har med at gøre ud for de oplysninger, vi har. Vi starter med at afsætte en halvlinje. Det vil sige, at jeg over i punkter og linjer vælger halvlinje, altså ansætter et punkt og så en retning ud fra punktet. Så jeg vælger et punkt og siger, at den skal løbe denne her vej. Lad os bare sætte den der. Så kan jeg trykke Escape igen, og så kan jeg vælge en ny. Det kunne jeg så navngive som værende vores punkt A. Det vil sige, at jeg højre klikker på punktet, vælger navngive og kalder det for A. Her kan jeg så rykke ud til siden, hvis det er det, jeg vil. Nu ved jeg, at A til C skal være 5, og jeg ved, at A til B skal være 7. Så jeg ved, at afstanden fra A og så ud til C som kollega eller B er angivet som en længde. Jamen, dertil der kan jeg benytte nogle oplysninger, jeg har her. Så dem vil jeg lige taste ind. Jeg går op i handlinger, og vælger tekst. Og så trykker jeg et eller andet sted og skriver, at AB. Så kan jeg trykke lige ved siden af igen og skrive, at den er 7. Så kan jeg angive AC. Det er 5. Vi mærker til alt, at jeg skriver tekst og tal for sig. Og så kan vi vælge vinkel A. Den kan vi vælge til 30. Jeg kan trække dem op, så de lige står lidt tættere på hinanden. Vi minder lidt om informationer, vi har for vores geotekst. Så går jeg over i figurer, og her vælger jeg at lave en cirkel. Den har et centrum, og så en radius. Så vælger jeg cirkel, og vælger centrum i A. Den skal have længden hos mig. Der vælger jeg at tage 7, fordi jeg vil afsætte B'et herude, så jeg vælger centrum, jeg klikker her. Og så kan jeg se, at jeg kan sætte den, hvor jeg vil. Hvis nu vil have en længde på, så peger jeg bare på de værdier, der står heroppe. Så jeg peger på tallet 7 og klikker på det. Nu har jeg en cirkel med afstanden 7. Så nu skal jeg bare finde skæringspunkt mellem linje og cirkel. Så jeg går over i punkter og linjer og bestemmer skæringspunkt. Jeg finder cirkel og linje. Og så kan vi se, så kommer vores skæringspunkt frem. Det ligger hernede. Så kan jeg trykke Escape igen. Og jeg klikker på punktet. Navngiver det. B. Nu har jeg jo ansat, eller angivet, linjestykke AB til at være 7. Nu kan jeg gøre det samme. Jeg kunne skabe AC, altså en cirkel. Hvis nu vi havde vores vinkel her, som vi tegner lidt, så ville den skære en cirkel med radius 5. Så vi kan starte med at sige, at vi tager en cirkel igen. Centrum i A. Og denne her gang med radius 5. Så mangler vi bare vinkelbenet. Og for at konstruere en vinkel, så skal vi tage halvlinjen og dreje den omkring punktet A. Så jeg vælger transformation. Drejning. Og som sagt, så vælger jeg, at jeg vil tage halvlinjen og dreje den om A. Og jeg vil dreje den med 30 grader. Altså tre informationer, jeg taster ind. Jeg vælger transformation, drejning om, og så vælger jeg først linjen, der drejer sig om punktet A, i den vinkel, der skal gives. Jeg vil tage igen. Og nu kan jeg igen, som før, vælge punkter og linjer til den skæringspunkt, imellem cirkel og linje. Okay. Højreklikker på punktet, og navngiver det til. Nu har jeg de tre punkter, der er vigtige for mig, så nu kan jeg skjule ved at højreklikke på de andre, jeg har her. F.eks. halvlinjen her. Nu kan jeg skjule de uinteressante linjer og cirkler, sådan så jeg kun har mine punkter tilbage. Og så kan jeg gå over og vælge at tegne et linjestykke. Og så kan jeg prikke mine punkter ud. Og en gang til. Og en gang til. Tryk et. Jeg kan lige flytte det op. Så kan det stå lidt pænere. Nu har jeg min trekant, som gerne skulle opfylde linjestykke A, B er 7, A til C er 5, og vinkel A her er 30 grader. Nu kan jeg begynde at måle lidt på dem. Og der er en her, der hedder målinger. Hvis jeg skal måle en længde, så lægger jeg bare på linjestykket, og angiver, hvor jeg gerne vil have teksten. Jeg kan se, at den giver 5. Så den var god nok, så kan jeg måle hernede. Trykker på linjen, hvor vi har teksten. Trykker på linjen, hvor vi har teksten. Så kan jeg måle, og jeg kunne måle en vinkel.
Og der er det vigtigt, at man måler hen over vinklen. Det vil sige, at hvis jeg vil måle vinkel A, så starter jeg for eksempel i C. Trykker. Og trykker. Og så giver vi lige skæld. Og så kan vi trække vinklen op og sige, den var 35 grader. Altså igen, målinger, vinkel. Så vælger jeg at trykke i punkt A. Trykker i punkt C. Trykker i punkt B. Eller måler forfra ved at trykke i en ny vinkel. Den får jeg 107, trækker den lige på plads. Jeg gør en gang. Jeg vil starte i A, hen over B til C. Og træk den ind. Nu har jeg bestemt de øvrige sider af længder i trekant ABC ud fra tre givne informationer. Kun ud fra konstruktionen.